Drømmer jeg? Eller nej, jeg tror faktisk, det er rigtigt det her. Det er jo simpelthen alle jer kære fantastiske seere derude. Hold det op, jeg er jo beæret som altid, fordi I gang på gang sidder og kigger med her i udsendelsen Backstage. Så velkommen til alle kære seere. Det er jo her, vi skal tale om de kendte mennesker og høre en masse stjerneguf. Fordi det er jo det, I vil have. Jeg ved det. I elsker at købe en masse ugeblade og læse om de kendte. Og her kan I så bare tænde for fjerneren og så lige se med om de kendte. Så jeg har jo også en mega kendt person her i studiet, som altid jo, det er jo min faste tv-makker, nemlig selveste Stig Ulriksen. Så velkommen til dig, Stig. Tak skal du have, Jari. Du er jo ved at være en mega kendt mand. Ja, det. Det må man sige. Ah. Jo, du er på skærmen hver uge jo. Ah. Jo, du er hver uge. Er det? Ja, det er du. Så der er rigtig mange, der kender dig. Okay, du, ja, det må du også kunne mærke. Altså, folk, de, jeg ved jo, når vi er færdige her i studiet, ikke også, så ved jeg jo, der er lined up udenfor, fordi der står jo bare en masse af dine fans derude. Ikke? Jo. Og når du træder ud af døren, så kan vi allerede høre, at de begynder at sige, ah, nu kommer Stig, ikke også? Og så skal du jo bare i gang med autograferne, ikke? Det er det. Og det tager dig faktisk, for sidste gang, jeg tog tid på det, fra du gik ud af døren her i studiet, og til du nåede ned og fik startet bilen, det tog faktisk 25 minutter. Ja. Fordi du skulle skrive så mange autografer undervejs. Det. Og det mener jeg, jeg synes, vi skal simpelthen have lavet et eller andet backstage-autografkort, vi kan bruge, når vi sådan går herfra. Ja, men det kunne være hvis meget på, hvis vi havde mig i forgrunden, ja, så kunne du måske stå bag i. Fordi der er ikke lige så mange, der har din autograf, jo. Fordi du har jo også det studie hotline kort. Ja, det er så hvis vi bare har dig stående sådan lidt baggrunden, for eksempel. Kan du forestille dig det? Ja, jeg skal backstage. Og så når det er, jeg skal skrive autograf, så kan jeg sådan set skrive hen over hovedet på dig. Ja, det kan godt se. Så kan man alligevel ikke se, hvem jeg er. Det er det, jeg mener. Det er backstage-kort, så kan du selvfølgelig få dit eget studie hotline kort. Ja, det er jo det. Det er jo det, ja. Ja, men det tror jeg er en super god idé. Men altså, hvordan egentlig, er det? Egentlig så var det ikke autografer, jeg skrev. De spurgte bare om vej, og det skulle jeg så lige tegne og fortælle, hvordan de skulle finde vej. Hvordan der kan være så mange mennesker, der stiller sig op lige herude foran studiet for at bede om vej? Det ved du hvad? Jeg ved det godt, Stig. Jeg ved det jo. Det er simpelthen en undskyldning for at komme til at møde dig. Tror du? Jamen, det er det. Nej, de fortalte mig det nemlig, da du var kørt. Hvorfor opfattede jeg ikke det? Jamen, du forstår det ikke. Du forstår simpelthen ikke, hvor berømt du er. Jeg er lidt tungnem. Ja, altså det lige der var du. Fordi så plejer du at være knivskarp. Men når det kommer til der, hvor berømt du er, så kniber det lidt med at lige forstå det. Fordi de sagde det jo til mig bagefter. Ham der Stig der, han er altså godt nok. Han er en stjernemand, det må man sige. Så du kan godt svæve afsted igen. Jeg er rørt, Jørgen Bertelsen. Det må rørt til tårer. Næsten rørt til i hvert fald. Tårer, simpelthen. Så lige først skal vi se at lave et program om mig næsten jo. Ja, men altså, det gør vi jo halvvejs, for du er med hver eneste gang. Ja, det er det, Jørgen. Jamen, vi har været ude med folk, og du har været ude med folk. Ja, jeg har også været med folk, fordi jeg får jo samtidig også nogle kendte mennesker i studiet jo. Ja, det er det. Så jeg har jo haft selveste, og rigtigt? Nu er det, du skal til at juble, ikke? Nej. For jeg har selveste. Ham? Julemanden? Nej. Nå. Nej, ikke julemanden. For det første, så er det ikke jul lige nu. Lige nå, her. Nej, men derfor kan det godt være, at du har haft julemanden. Hvis det er den selveste, så tænker jeg straks på julemanden. Det er rigtigt. Men hold dig nu klar igen. Okay. Jeg har haft selveste. Kan du mærke energien nu? Ja. Jeg har haft selveste. Julemandens rensdyr i studiet. Nej, Stig, det går ikke godt for dig. Det kører ikke for dig lige nu. Nå. Nu skal du have det til. Det var ikke Rudolf, der var i studiet. Nej, det var ikke Rudolf med en røde tur. Nej. Ja, så er det svært, det her. Ja, vi prøver at få tredje. Hvorfor skal du gøre det så svært, Jari? Det synes jeg, det er helt utroligt, at gøre det så svært. Altså, okay. Jeg tror lige, jeg ser på folk hjemme i studiet, de kører ikke. De troede også, det var julemanden først. Mm. Eller Rudolf. Ja, nej, det er det ikke. Eller måske de andre mindre kendte rensdyr. Ja. Okay. Ej, vi prøver lige for tredje gang. Okay, den her gang, der bliver det nødt til at lykkes for dig, Stig. Ja, okay. Jeg har haft selveste Peter Wisken i studiet. Ja, det var tæt på julemanden, vil jeg så sige. Det altså, var ikke en lang han vej. Han er virkelig fantastisk. Man har bare det hvide skæg, men det kunne jeg få. Ja, altså, der findes selvfølgelig noget skæg. Men Peter Wisken, hvem er nu, han er? Jamen, det var jo ham, der spillede med i Big Fat Snake, for eksempel, ikke også? Men nu hvad han spillede jo han det? Jamen altså, han har jo spillet mange fantastiske numre, ikke også? Nå, men jeg tænker på, du siger, han spillede med. Hvad spillede han? Nej, altså, han er jo sangeren jo, selvfølgelig. Var han sanger? Ja. Nå, okay. Så altså, ja, jo, han er jo frontfigur, ikke også? I Big Fat Snake? Ja. Okay. Så, men nu er han jo sådan ligesom. Jeg er ked af dig, Anders Blichfeldt, men der fik du den.
Nu er han jo frontfigur helt for sig selv, mere eller mindre. Ja, det er ikke helt, men altså... I hvilke bane spiller han så frontfigur nu? Jamen altså, nu er det jo Peter Viskende live. I live, det hedder hans album. Er han i live simpelthen? Ja, han er i live på fuld skrald, og han har fantastisk. Masser af gode numre med. Og jeg synes jo, han var jo med på Crazy Randers, som vi har snakket meget om på det seneste års show. Ja. Peter Viskende og Peter Viskende Band, som i øvrigt er et særdeles godt live rock'n'roll band. Mm-hmm. Og jeg må sige, jeg hører blandt dem, der virkelig elsker Peter Viskendes sange. Jeg synes, han har skrevet rigtig mange forrygende sange. Ja. Og så skal jeg selvfølgelig rette lidt, fordi han var jo selvfølgelig ikke frontfiguren i Big Fat Snake. Han var jo en af dem, men han var jo særdeles kendt for sin guitar. Og så skrev han jo mange af Big Fat Snake sange, fordi man kan sige, at Big Fat Snake, der var forsangeren, det var jo og er jo stadigvæk Anders Blichfeldt. Ja, okay, men... Men Peter, han var den, der sammen med Anders i sin tid skabte Big Fat Snake. Mm. Og et andet godt band, som Peter også havde en god hånd med i tidernes morgen, det var Malurt, hvor han spillede sammen med sin gode ven Michael Falk. Ja. Og lavede hit på hit simpelthen. Ja. Så vi taler altså om en mand, der virkelig er respekteret, og som har haft utallige gode år, og sågar har spillet sammen med selveste Bruce Springsteen. Hold da op. I tidernes morgen, i et omklædningsrum i Valby, tror jeg det var, eller hvor det var. Okay. Hvor Bruce Springsteen, han er på det tid, jeg spillede i det omklædningsrum, men Bruce Springsteen kom simpelthen også på scenen sammen med Malurt dengang, og sang nogle sange. Ja. Og det er jo en historie, som både Michael Falk tit har fortalt mig, og som Peter Viskende har fortalt mig ofte. Ja, ja. Så vi har virkelig, du har virkelig scoret en af de store der ved at få lukket Peter Viskende i studiet. Ja, ja. Så jeg synes, der skulle ikke tage at se, hvad Peter så siger til dig, jo, nu han er i studiet. Jo, altså det var en stor ære her med i studiet, det må jeg jo sige. Altså, der snakker man med en mand, som bare har så meget erfaring inden for musik, så man føler sig jo helt lille, ikke også? Når man sidder ved sådan en mand. Han er også lidt højere end dig jo, faktisk. Jo, det er han. Det er han. Og han ved, hvis du går dertil, sådan set, dertil går Peter nok dertil. Ja, men han er en høj mand. Så han er højere end dig? Ja, det er han. Det vil jeg sige. Det kan jeg måske se på klippet her, at du er lidt mindre. Ja, det tror jeg faktisk godt, man kan. Okay. Godt, jamen, lad os da se det klip så. Det skal vi nemlig stige. Det kommer her til alle jer kære seere. Blind & Nys album, som hedder Peter Viskende Band, og det er et live CD. Så den skal vi selvfølgelig også tale om, og det kan være, at vi ligefrem skal starte med at tale om den, hvis du har lyst til det. Jamen, det har jeg da i høj grad lyst til, og man kan sige, at lige på det her tidspunkt, hvor vi nu står, og den er lige udkommet her, der er man jo glad for, at det nu er kommet afsted, og det er jo et album, som indeholder stort set mine sange fra gennem længere tid. Ja. Det vil sige, det er både de sange, jeg har haft på min... Jeg har lavet nogle soloalbums, og det er sange fra den periode, hvor jeg har spillet i et orkester, der hedder Big Fat Snake. Ja, det er der mange, der kender. Det er der nok mange, der kender. Mange. Ja, det er ikke mange, der kender det mere, men på et tidspunkt, der var vi da i hvert fald meget. Der var mange, der kendte, og der var mange, der kom til vores koncerter. Ja. Men der har jeg skrevet en masse sange dertil, og der er ingen grund til ikke at spille dem. Nej, selvfølgelig ikke. Især ikke, fordi det, jeg synes jo selv, det er måske nogle af mine bedre sange. Så, ja. Så sange som for eksempel No Peace Like in Heaven, og Animal, og Fight for Love, og Someone Like You, det er alle sammen sange, som jeg tror, mange kender. Jamen, der er jo nok nogen, der ligefrem har fået et forhold til de sange. Ja, det tror jeg bestemt. Og de kan synge med på dem, ja, så videre, helt ikke også? Bestemt, jo. Ja, og det er jo så tit sådan med sange, ikke også? Altså, folk de har måske nogle minder i forbindelse med sangen, og så kan de have et eller andet minde, og så sætter de måske lige netop din sang i forbindelse med det. Ja. Det må jo også være jo, men det er jo også, rigtig fantastisk. Jo, men det er jo skønt, og det er jo... Altså det er jo, man kan sige, det er egentlig lidt sjovt, at man sådan på langdistancen jo egentlig, for man sidder jo bare derhjemme og komponerer, og man okay, man så og spiller dem så også og reproducerer så den idé man oprindeligt fik. Ja. Men det er utroligt, at man via selvfølgelig CD'ernes udbredelse og radio og TV og hvad alle medierne nu måtte have navne, at man alligevel kan kaste bolden ligesom kommer så langt væk, sådan, så det sgu imponerer mig faktisk hele tiden. Ja. At noget, der starter som en lille sag i C-dur og med lidt A-mål og lidt forskelligt, at den sådan en sang som No Peace Like in Heaven, som jo måske nok er den sang, jeg har skrevet, der er mest berømt. Ja. Eller det største hit, om du vil, eller hvad man kan kalde det. Ikke? Men det er utroligt, som folk netop kan bruge sådan en. Jeg bliver jo ringet op med folk, der bruger den i forbindelse med sorg og glæde og altså ting som...
som kan være sorgfulde i forbindelse med dødsfald og sådan noget der. Og det gør jo, især det, kan man sige, gør enormt indtryk, fordi det er jo et af nogle af de svære, hvad skal man sige, knaster og små ting i ens liv. Det er når de meget ubehagelige og traumatiske ting rammer en. Ja. Det var jo en kæmpe ære at have selveste Peter Wiskin i studiet. Og jeg kan faktisk godt se, at han var lidt højere end dig der. Ja, det var han nemlig. Det lægger jeg sådan mærke til. Ja, en rigtig rar mand og har styr på det hele. Okay. Og han var lidt højere end mig, det er nemlig rigtigt. Og han siger nogle kloge ting. Det gør han. Altså man kan tydeligt mærke, at han har mange års erfaring, og han er vant til, at jamen, han ved godt, hvad han laver. Det er det. Der er ikke noget usikkerhed og der. Og når man siger, hvad han laver, så laver han jo også andre ting, Peter Wiskin. Det er der mange, der ikke er klar over. Det men han har jo sit galleri i Aarhus, hvor han udstiller sine egne malerier. Og det går han nemlig rigtig meget op i. Det ved jeg. Ja. Og han laver nogle smukke billeder. Det gør han. Ja. Det har jeg i hvert fald set på internettet. Og det er dyre billeder faktisk også. Det er altså ikke nogen, man bare lige kan købe for en 500-læs. De koster både 8, 10 og 12.000. Og nogle gange 20.000, 25.000. Så det er meget dyre malerier. De er også meget store. Men så får man vel egentlig også lige autografen for neden på billedet, ikke? Ja. For han signerer det med, vel, ikke? Det gør han også. Ja. Jeg er altså hellere til den pris, så kan jeg, hvis ikke det var fordi, det var noget superflot, det er jo superflot, ellers kunne man bare tage et autografkort, jo. Jamen, det er rigtigt. Autograf, man er interesseret i. Ja, jamen, det er rigtigt. Men altså, meget flotte billeder, og han er en stor kunstner i alle hans ener. Jeg synes også, at nu talte vi lidt om Anders Blichfeldt, vi talte lidt om Peter Wiskin der før klippet, og Anders Blichfeldt er en suveræn forsanger i Big Fat Snake. Og jeg synes altså også, at Peter Wiskin, der har en rigtig god stemme, han har sin helt egen stemme, sin helt egen røst, som gør, at hans sange, selvom han så tager en Big Fat Snake-sang for eksempel, som han i øvrigt selv har skrevet, så får den en helt ny betydning i forhold til, når man hører Anders Blichfeldt synge den selv samme sang for eksempel. Ja. Men jeg synes, lad os da bare lige tage et klip her også. I stedet for, at vi sidder og snakker, så synes jeg, vi skal have et musikalsk klip med Peter Wiskin. Jeg synes jo lige, jeg vil have lov at sige, fordi... Det skal du ikke have lov til. Jo, Stig. Jeg kunne godt lige forestille mig hjemme ved mig. Så hang der sådan et flot maleri, som Peter Wiskin, han havde malet, ikke også? Ja. Og signeret med ham. Altså, det ville være guld, ikke også? Det ville det. Du skal bare huske op med noget mønt. Så ja, men det er jo så det. Det har jeg jo lidt svært ved. Det er jo det. Så derfor bliver det jo desværre nok ikke lidt til min time. Musik i stedet. Så må vi tage, og så kan jeg bare drømme om, at jeg har en af hans malerier til at hænge lige på væggen. Ikke? Okay. Men jeg ser, det kommer her med selveste Peter Wiskin. The sun don't ever shine. The sky ain't never blue, I am looking out for you. I'm talking in my sleep, calling out your name. I know it will always be the same. Ja. Mens vi sad her og lyttede til Peter Wiskin, så fik jeg en god idé. Gør du det? Ja. Er det rigtigt? Ja. Nej. Jo. Jeg glæder mig allerede nu til at høre den. Ja. Jo. Og hvad er det så, Stig? Vi tager da en tur forbi Peter Wiskins galleri i Aarhus. Nå ja. Ja. Men det er da rigtigt. Mens jeg ligesom sørger for at underholde ham med et eller andet, så han ikke lægger mærke til, så snupper du dit fotografiapparat op i lommen, nå, og så tager du da bare lige et par billeder af hans billeder.
Åh, ja, og så forstørrer jeg dem op, og så en ramme. Ja, så er der dem hængende derinde. Ja, det var da egentlig en god idé. Når jeg ikke nu har penge til at lægge varer, betale for lægge varer, så må jeg jo nøjes med... Så laver vi da lige det, man kalder reproduktion. tror du, han er nøjet imod det? Jeg er en Bertelsens reproduktion. Tror du, egen reproduktion. Tror du, han er nøjet imod det? Jeg kunne sådan opdage det. Nå ja, okay. Jamen, det gør han jo ikke nu. Nu er det kun på skærm. Vi siger det ikke til nogen. Så går jeg ind og siger, hej Peter, byder du på en kop kaffe? Og så tager du lige billeder imens. Det opdager han sgu ikke. Nej, tror jeg heller ikke. Det var da en god idé, var det ikke? Jo, det var det faktisk. Og det var fantastisk, hvis man sidder og lytter til musik og sådan ting, så... Ja. Så kommer de gode idéer til en. Jamen, det er rigtigt. Altså, det var jo godt musik, og du fik en genial idé. Så kan det være, at min drøm kan gå i opfyldelse med, at jeg har en vaskeægte. Ej, det bliver så ikke helt vaskeægte, men i hvert fald et billede fra Peter Viskende. Du har en vaskeægte, jeg er en Bertelsen-reproduktion af et Peter Viskende-materi. Ja, det er rigtigt. Men også en ting, jeg har, det er jo også en hel udsendelse med selveste Peter Viskende. Det har du også. Men vi skal lige passe på med det her. Vi skal lige passe på med det, at ikke kræver penge afgift for at have lavet sådan en reproduktion ud. Så lad os holde det tyst, så er ikke op der. Så kan jeg sige, I skal ikke sige det til nogen. Nej. Heller ikke dig, Peter. Nå, for undskyld. Nej, ved du, vi skal også forbi nogle andre kunstnere. Skal vi? Skal vi ud og køre nu, så eller hvad? Hvad er det en af de her sportsvogne, du bruger i Studio Hotline? Nej. Jeg har godt nok fået tilbudt nogle flere, men det kommer lidt senere en gang. Nej, vi skal jo have fat i en person, som er rigtig god til at underholde børnene. Mick. Det er han også, ja. Det er han også. Men det var ikke lige ham, jeg tænkte på den her omgang. Sebastian Klein. Nej. Kan du gætte det, Stig? Sigurd Barrett. Ja, nej. Det er nemlig... Alberte. Nej. Hvorfor gør du det så svært, Jan? Jamen altså... Du skal jo virkelig op. Hvor kommer han fra? Jamen altså... Det er en mand, ikke? Altså, han kommer fra Danmark. Han kommer i hvert fald fra Midtjylland et eller andet sted, så vidt jeg husker. Jeg kan ikke lige præcis huske stedet. Men julemanden! Jeg ved godt, du gerne vil have, at julemanden skal komme ind igen og igen. Men altså, rensdyrene og kanen er slet ikke parat nu. Det er ikke årstiden for det, Stig. Så du kan lige så godt lægge det helt på. Jeg tænkte, at nu hvor han alligevel ikke havde andet lavet, så kunne han lige så godt være med i programmet. Ja. Han har alligevel et helt år, hvor han render rundt og ingenting. Jamen, det ved jeg godt. Men tror du ikke bare, han sover nu? Han tænker jo ikke over, han skal jo line op til alle det energi, han skal bruge der til jul, når han skal fremme alle gaverne og rensdyrene. Ja, en dags hårdt arbejde. Så meget slider det der ikke på en, vel? Nej, det kan godt. Prøv at tænke, han skal hele landet rundt jo, samme dag. Hele landet? Ja. Jeg tror, han skulle hele verden rundt. Jo, men er det ikke noget med... Hvorfor er der nogle lande, hvor de selvfølgelig ikke tror på? Tror du ikke, han har nogle marker, der kan tage de andre lande, sådan hist og pist? Ja, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Nej, men altså... Derfor, jeg håber, du havde taget ham ind, så kunne vi ligesom have spurgt ham om det, ikke? Ja, det er rigtig stigt. Ej, men ved du hvad, ham jeg tænker på, ikke også? Nu skal jeg lige have lidt vand først. Det tror jeg også. Jeg ved det nu. Ved du? Claus Vass. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Det er selveste Moody. Claus Vass. Det er det, der er. Ja. Fantastisk. Ham har jo også haft det studie. Han er jo også en rigtig rar mand, som er fyldt med energi, og der er spræl i ham. Det er det. Ikke også? Og han forstår at komme ud. Han havde en mave, da han var inde. Nej, jeg tror nok, han havde travlt med at få skjort ned, eller trøjen ned. Nå. Ja, så jeg mener ikke, han havde bare mave. Hvorfor det da? Jamen det er fordi, det har han jo, når han optræder rundt omkring for børnene. Nå ja. Så har han jo sele på at bare mave den der kasket. Det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Men det tror jeg nok, han valgte at lade være med lige i det her tilfælde. Okay, var det fordi, det var koldt? Nej. Jeg tror, det var fordi, han synes, at lamperne herinde i studiet, de skinnede lidt for meget på hans mave. Det er det. Det kan ikke genskære. Det gjorde det. Når I prøvede det først, og så fandt I ud af, at det var for meget genskære. Ja, det tror jeg nok, at lige imens jeg var på toilettet, så tror jeg nok, han prøvede det herinde i studiet. Nej, men Claus Vass, han er en fantastisk person, og som de fleste, de nok kender ham, så er det jo som sagt Moody fra Moody og Salamedrengene, jeg snakker om. Ikke også? Moody og pølsedrengene. Pølsedrengene, ja. Spiser de mange pølser? Salami, er det ikke pølser? Jo, men det er rigtigt. Spejepølsedrengene. Spejepølsedrengene, ja. Men ham havde jeg jo også i studiet, Stig. Det havde du? Ja. Og hvordan gik det? Jamen, jeg synes faktisk, det gik godt. Jeg lavede faktisk 3 udsendelser med ham. Fordi han havde faktisk så mange ting at fortælle, så vi kunne næsten ikke stoppe ham. Det er forfærdeligt. Og så løb tiden af. For at lave et program, og så lave de 3 programmer inden. Ja, men altså, tiden den løb simpelthen fra os. Hvad er det skyld? Stort set. Og så havde han jo rigtig mange gode optagelser også, som vi kunne se. Og jeg synes faktisk, vi skal prøve at se noget fra ham i studiet, eller synes du, vi skal se, når han optræder? Hvad synes du? Må jeg vælge? Du får lov at vælge i dagens anledningsstil. Så vil jeg gerne se en af hans optagelser med hans sang. Det er nemlig også godt. Perfekt. Så du får din vilje den her gang, endnu en gang.
Så kære seere, jamen altså, I kan godt holde klart ude, for nu kommer Moody, og han giver den gas på scenen, så prøv lige at tjekke det her ud. Så er det hop, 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 hop! Så tag dit højre ben til venstre, venstre ben til højre, højre ben til venstre, venstre ben til højre. Ja, vi hopper alle sammen, ja, vi hopper, hopper ned. Og så ryster vi med hovedet, du skal bare blive ved. Vi skal ryste mere. Og så ryster vi med hovedet, du skal bare blive ved. Det skal være fint. Pause. Nu bliver det svært. Hør her. Når vi hopper, så hopper vi. Og når vi stopper, så stopper vi. Er I klar alle sammen? Nej, nej, er I klar? Okay. 1, 2, 3, jeg siger hop. Kom så. Ja, men som I kunne se, så var det jo selveste Moody her på scenen, og han gav den jo fuld gas. Så det var jo en kæmpe, kæmpe stor fornøjelse at have ham med i studiet, kan man sige. Og salamedrengene også. De var ja, så ikke med i studiet. De var så ikke med i studiet. Det var selve frontfiguren, Moody, Claus Vass. Ikke også? Det var ham, jeg havde med i studiet. Sådan skal det være. Så, men ja, de er gode alle sammen. Hvordan er ham, Claus? Jeg har arbejdet med ham mange år, hvor ja. Jeg har solgt koncerter gennem CB og Ole B. Booking, ja. Som jeg har. Ikke? Ja. Og han er jo meget, meget populær. Når han kommer ud, både når han kommer ud som solo, og når han kommer ud af bandet, fordi der er to konstellationer, der er, at man tager ham ud alene, hvor så det er typisk, hvis det er, at arrangøren ikke har så mange penge i budgettet, så kan man tage Claus ud alene, eller Moody ud alene, og så når de har lidt mere, så kan de tage bandet med, og så kan de også spille det længere, for eksempel, end Claus han for eksempel gør. Han spiller så typisk en halv time, 40 minutter alene. Med bandet kan man lave 2x40 minutter, eller 2x45. Ja. Men hvordan var det her Claus studiet? Det skal vi se lige om lidt, men hvordan var han som person her i studiet? Altså, mit indtryk af Moody, det er, at han er en mand, som er meget dygtig, og han er helt ned på jorden, og jamen, altså, han er bare gennemgående en rar person, og let at have med i studiet også, fordi han har så mange ting at fortælle os, og jamen, det var en god kemi, kan man sige, han var rigtig sjov og sådan nogle ting, så det var en stor fornøjelse at have ham med jo. Men Stig, ved du hvad, vi skal jo se et klip fra, da jeg havde Moody i studiet. Ja. Fordi det var det, du gerne ville se jo. Det er det. Ikke? Så er du klar? Absolut klar. Claus Vass, Moody kommer her til alle jer seere, fra dengang han var i studiet. Altså, folk kender jo Moody. Ja. Men hvor stammer Moody navnet fra? Jamen altså, det er jo simpelthen helt tilbage til, hvor min mor hun skal føde mig. Okay. Lige i det, jeg bliver født. Ja, det kan ikke blive tidligere. Det kan simpelthen ikke blive tidligere, vel? Der, i det, jeg kommer ud, og jeg ligger i min mors favn, så står min far, og han kigger, og han kigger, og så siger han, jamen det er jo en Moody, siger han så. Okay. Ja, og allerede der bliver jeg kaldt Moody. Ja. Ja, og, men det skulle jeg så ikke hedde som det borgerlige navn. Nej, nej. Men derfra, det er simpelthen fra dag et af, jeg blev kaldt altid. Så man kan sige, det er din far, der har opfundet dit kunstnernavn, Moody? Ja, ja, og, ja. Jeg ved, og jeg har spurgt dig mange gange, jamen, hvor kom det fra? Jamen, det ved jeg ikke. Det var bare lige noget, der kom. Det var bare noget, der kom. Jamen, du er lige bare en Moody. Jamen, ikke? Altså, han er jo nok bare tænkt, ja. Det her, det er en mand, som virkelig, det er en dreng, som virkelig kommer i søgelyset, og Moody, det er lige det rigtige navn. Jamen, jeg ved det ikke, og måske har han egentlig taget fejl, han vil måske have sagt en mumitrol, jeg ved det ikke, men det blev til Moody, og det er jo så hængt ved, og hele tiden. Mm. Og når vi så snakker om min far, fordi at jeg lærte jo at spille af min far, ja.
Og jeg hedder Vas. Okay. Og det er efternavnet, og Vas er et navn, som rigtig, rigtig mange kender til, fordi at min far har jo spillet lige så længe, som jeg kan huske, er uddannet også inden for musikken. Ja. Min farfar er også uddannet inden for musikken, har været musiker hele deres liv. Men, så... men i stedet for at give sig i kast med at skulle spille de store... hvad skal man sige, koncerter, det ene og det andet, så blev de faktisk det, vi kalder balmusikere. Okay. Ja. Ja. Og jeg har i en meget, meget tidlig alder været med min far, og jeg kan huske lige så tydeligt, at... Du startede som 2-årig med at synge? Ja, det gjorde jeg. Ja, det er det. Jeg har altid sunget, og da jeg begynder at spille klaver og begynder at gå ind i den verden, fordi min far er pianist, Max Vas, min farfar Magnus Vas var også pianist, og glimrende harmonika spiller også. Ja. På det tidspunkt, der var jeg omgivet af musik hele tiden. Mm-hmm. Fra jeg stod op til jeg gik i seng, så var det musik. Min far havde også Hornbæk Musikskole, og i en meget, meget tidlig alder kan jeg godt huske, at hjemme hos os, da vi boede i den lille lejlighed på Vibervej, at der var der nogen af dem, som man havde set i fjernsynet og sådan noget. Fordi min far... tro det eller ej, fik undervisning af Leo Mathisen. Okay. Ja. Claus Vas, alias Moody, Martin Bertelsen elsker dig også, tror jeg. Det gør han. Jeg synes, det var et glimrende klip. Vist godt, vist lidt om Moody i hvert fald. Og det, som der er mange, der ikke er klar over, det er faktisk, at Moody også tager ud og optræder med et voksenband. Sådan en rigtig partyband, hvor de spiller coversange. Ja, det gør han. Og leverer varen. Og dem kan man jo også booke igennem selveste CB og Ole B. Booking i Randers. Ja, det kan man nemlig. Telefonnummer. Man kan altid slå os op på internet. Nu er det jo ikke Stevie Star. Jeg husker, Stevie Star, han var i går aften Danmark. Okay. Og det er ham her, der kan slutte. Ja, vi har jo selv haft ham med i backstage, ikke? Og der simpelthen siger han lige pludselig, husk, jeg siger det på engelsk, I kan booke mig igennem CB og Ole B. Booking på telefon 86 43 56 00. Og jeg var helt flad af grin, fordi han simpelthen fik fyret den reklame af på TV2. Og han havde sagt, det skulle gøre, for de kunne ikke stoppe ham. Nu gjorde du det og også. Og studieverden var helt ude af den, fordi han var allerede i gang med, han stod og grinede stadig over, han besluttede de her billiardkugler eller pokker, eller hvad han slugte på det tidspunkt. Ja, det er vildt. Hvad siger du, jeg også gjorde? Jamen, nu gjorde du også lige, du gjorde det samme trick, jo. Hvad gjorde jeg? Du fik også lige reklameret mig. Reklameret? Har jeg sagt telefonnummer? 86 43 46 00. Var det jeg nævnte? Ja, ja. Men det er jo ikke meningen, at jeg skulle nævne det. Vi skal til at slutte af. Vi skal til at slutte af. Jeg kan næsten ikke få stoppet dig, men udsendelsen er altså ved at være færdig. Jo. Ja, så... Du fik ikke set julemanden. Nej, jeg må skuffe dig. Men tusind tak, fordi du kom, Stig. Det var jo endnu en gang en kæmpe fornøjelse, og jeg glæder mig allerede til næste uge igen. Det gør jeg også. Fordi så kommer du med noget nyt stjerneguff. Det håber jeg. Jeg har jo faktisk også lidt med den her gang. Det tror jeg da, hvis nok. Ja, det havde jeg i hvert fald, ja. Men tak for det, Stig, i hvert fald. Og jeg glæder mig til at se dig igen, jo. Så, men til alle jer ser, kan I holde jer klart ude, for Stig Ulriksen og jeg selv, Jørgen Bertelsen, er naturligvis på banerne igen i næste uge, specielt til alle jer seere. Fordi vi elsker alle jer seere, og derfor vil vi gerne gøre noget godt for jer, så derfor sender vi backstage med alle de kendte mennesker. Så vær god ved hinanden, pas rigtig godt på hinanden, og have det rigtig multifantastisk. Hej så længe.